Og så som dag, der sidder min Xbox. Jeg faktisk ikke ved. Yes. Xbox har faktisk TV's Cactus. Og for PC. Og skal sælge sådan en episode. Jeg ved godt, det er måske afsælge, men er tækken på Cactus som det. Jeg har startet med at sælge det. Jeg har shoppen, det er lidt. Sammen var også at shoppe det, som man kan. Her der er shop. Mærke designer. Jeg kunne godt lade lidt flere detaljer i gulv. Og lamper. Ellers så kommer der bare til at komme en. Jeg bliver uploadet en gang om anden nu. Og der lige kommer lidt i starten. Meget i starten, fordi har meget i starten. Optag. Det er der, hvor man der kan komme i gang. Men jeg tænker, at jeg lige var med det der. Jeg hørte det mange gange. Men har du lagt mærke til en ting herovre? Ja. Der står selve alle skilte ud over lige den her. Ja, det er true. Jeg har også lagt mærke til det. Der var også en andet skilt, hvor det var med Asia. Men jeg har i hvert fald sleep. Der var altid ikke en. Men skal ikke bare gå hen og spille den? Jo. Ja. Man kan få 50 k. Hvad kan tik? Hvad vil vi gerne have 200? Ja, eller Kid Legend, eller Kid Fox. Har dem begge. Åh. Let's go. Det var også det, jeg fik. Ja. Det er et. Det her det er alt muligt for kids nedover. Det var pause. Bageret her. Og tilbage. Så alt det her, så var til med. Og pause til lige. Jeg tænker i hvert fald. Det der til, jeg tænker. Jeg burde næsten gøre en straf. Jeg lader bare med at sige det. Jeg har i hvert fald en masse blok sammen. Så før en. Her er casino. Kan man købe? Sikkert. Vinder jeg lige. Jeg ender sikkert med at vinde. Jeg har en 75 kr. Nice. Men der er sådan nogle shops her. Så jeg tror faktisk, at shoppen i det. Hvad der her? Shops, man kan købe. Man kan lave på skab. Jeg kan lidt spøjelse af mig. Bare min mening. Så der er det her. Ved du hvad det her er? Jeg tror bare, det er, hvor man kan fisk. Okay, det var et lille designet sted. Og lidt. Man kan se deres testdesign. Hvad kan man? Man kan se deres testdesign i det her hus. Her nede ved fiskesøen. Man kan se testene. Det der, hvor du godt lige måtte ligge noget. Men er der, hvad er der her, han så? Og flere shops? Flere shops. Hvad skal man egentlig se? Der var den helt shop her. En af os, de havde lavet det der med kaktuset. Så er det fordi, så man kan se det hurtigere. Yep. Ja. Langsomt med de andre, men yeah. Men der er ikke så meget mere års første ring. Så der var lige selv her, vi kan lige. Der er sat barriers eller. Der er måske en ting, der ikke er så fed, hvis man har fået. Fuck, om at tage mig. Jeg er bagved dig. Okay, man kan kigge ud til alt det her og se. Du har lavet nogle bier. Ja, true. Især så kan man se et eller andet. Havle. Der er også, der er også nogle steder, man kan gå højere end andre. Ja. Med de her barriers her. Det kan jeg så godt se. Nå, men jeg kan ikke trække spændingen længere. Jeg ved godt,
har meget mere karakter som i PvE. Men han kan ikke gøre har lidt her, og det her det var bare fordi vi skulle teste noget. Vi skulle teste noget, jeg tror vi skulle lave en 2 prøve, fordi og vi begynder at bruge sådan lige. Hvad? Har jeg hørt af at... Der er nogen der har sagt. Her har vi vores farm til Elton. Et 400 skill. Der er lidt loot. Jeg tror den kommer til at blive meget effektiv. Men Ronny, ja? Prøv at komme her. Så dropper jeg dig i armblokser. Og jeg dropper dig et guldblok. Så der er et... Watch, jeg skal højde op. Ja. Og så var mange. Det er noget man kan stake blokser som en. Yep. Men det giver også bare en effekt af skam. Jeg ser så mange. Jeg synes det er meget fedt at man selv skal sætte dem, i stedet for at man bare kan sætte dem ind i en sådan stack. Fordi det er det gamle skyblock, det har jeg. Men det er også meget fedt man kan sætte. Ja. Altså ja, det giver lige meget. Ja, det er lige meget hvad for en det bliver. Jeg synes det er fedt på begge måder. Jeg kan bare sige. Altså fylder det heller ikke så meget. Jeg er på 14.601. I gang med det her. Kom på, bag. Der er sat alle mine. Jeg mangler lige, alt safe. Der er L. Der. Jeg er sådan lige op til der, så hvis I kan, så må meget gerne gå ned. Okay? Det er også lige like videoen. Like for Ronja. Jeg har også bonus herinde. Fik du noget? Halv sækker en. Jamen der er plus. Fik med en. Sådan vi fik. Og der er også i ham en indvart. Og der er hul der, jeg tror lige. Har vi syv kommet her? Det her, at der dør kun én gang. Det er ret trippet kig. Og det var bare lang tid. Ja. Det er jo nok bare. Bare givet den sin tid. Jeg tror faktisk ikke, det er så rare for at købe sig sin. Starten. Næh. Jeg har bygget farm, og det er en af de farm vi var ude til. Vi har simpelthen også... iron. Antifik. Nu kan vi da også sige tak til ham. Ved ikke. Her har vi kaktus sammen. Og 15 30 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